Vil du med mig på Christiansborg? Jeg har hørt, der mangler noget ny energi. Mit navn det er Annette Riva, og jeg stiller op til Folketinget for Venstre. Jeg har 25 års erfaring som sygeplejerske, og til dagligt der leder jeg et innovationshus, der arbejder med velfærdsteknologi. Vi uddanner fremtidens sundhedsprofessionelle. Ny energi i ældreplejen, det drejer sig om menneskelig nærvær. Det drejer sig om tillid og om faglighed, og det drejer sig om at prioritere tid til det, som den ældre finder vigtigt. Ny energi, det er at understøtte iværksættere. Danmark har brug for gode idéer. Ny energi er også grøn energi, når vi bygger. Familier, de har brug for fleksible løsninger. Det gælder i forhold til boligformer, det gælder i forhold til skoler og daginstitutioner, og så gælder det i forhold til den grønne mobilitet, herunder cykelstier og busforbindelser. På skolerne, der skal være plads til både faglighed og trivsel. Ny energi, det betyder, at vi tror på jer, der står med børnene hver dag. Jeg mener, at der skal være mere fokus på natur. For mig er det vigtigt med løsninger, der virker i din hverdag. Jeg har erfaring fra kommunalpolitik, og den tager jeg med mig ind i Folketinget. Stem på mig, fordi der er altså brug for ny energi på Christiansborg.